Her ser vi Janus. Han er 15 år og går i 9. klasse. Hans forældre er homoseksuelle, og det bliver han mobbet for. Hvad så? Navnet er Live, og det her det er Mobning for Live. Hey, Janus! Jeg er lige så hård som en hårdkogt-dæk. Det er lige så blød som en blødkogt-dæk. Så du skal passe på! Jeg vil være, mand! Ja! Okay! Nej! Det er ikke. Det er værd. Ja. Velkommen tilbage efter weekenden, børn. Har I haft en god weekend? Ja, det er vildt, mand. Sådan. Og i den her uge, der skal vi så lære om Pythagoras' læresætning. Og den lyder A-enden, B-enden er lige med C-enden. Så hvis vi for eksempel skal udregne den her strækning her, så har vi sidelængde A der, og sidelængde B der. Og lige i øjenmål, så er den der side 1 meter og 10 cm, og den her den er 1 meter og 50 cm. Og det betyder så, at når det så er i anden, så ved det så, at man tager 110 og gange 110, og det giver så 100.000. Og det samme gør jeg her, der tager 150 gange 100. Hvad så? Kom med! Kom med! Find ham, piger! Du skal fucking gennembankes! Ja! Tillid. Noget med dig. Ja! Prøv! Er du med? Det er os, der bestemmer her. Ja, jeg tror det er. Hvad så, Janus?
Smut hjem og få din anus, ligesom din far. Jo, jo. Hvad så, drenge? Sådan, mand. Har du fået høstet? Næsten færdig. Jeg kan også se, at det er blevet en høvding. Haha, hvor er det sjovt.